Jeg er Danmarks dårligste kriminelle. Det ligger helt fast. Men det dummeste, det er jo... Det er det, vi kalder en busjakke. Jeg poster det her billede af mig i jakken, der står sådan her, tusser i hele skærmen i min lejlighed, gus over det hele. Poster jeg på Facebook og skriver bare, at jeg har da bare en røvfuld af dem her. Og det skal folk da bare have. Interessen er enorm. Alle skriver bare, det der, det er limited edition. Den er fucking fed. Limited edition? Tænker jeg, den havde fandme ikke set komme, altså har jeg fået fat i det? Det er aldrig nået i en butik i Danmark. Det er lige kommet en container. Den er blevet brudt op. Og om aftenen, så kommer min ekskæreste hjem. Hun går mig ind, og hun kigger, og så kigger hun bare på mig. Hvad fuck har du nu lavet? Og hun er meget lille, med sådan en lille hisseprop med ordentlig barber. Og jeg siger, prøv at skat, prøv lige at se den her. Og jeg finder den frem. Åh, det er rigtig størrelse, det hele kører. Sindssygt, jeg får givet hende en jakke, og så er alt godt. Så er det fint nok. Hele vejen i hele fucking lejligheden. Alt er godt. Det er fint. Så der går cirka 6 timer, så smasker det på døren. Bang, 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 bang. Åbn op, det er politiet.